forklare, hvordan politimetoden fungerer. Og det gør jeg først med en tegning. Og vi har en cykel. Og så er der noget, der hedder tyngdekraften. Og normalkraften. Så er der vores fart, som hedder B0. Og så er der friktionskraften. For at udlede denne formel, skal vi bruge friktionskraften, friktionsarbejdet og E-kind. Derefter får vi finde ud af, hvad accelerationen for cykelrykkeren er jeg nødt til at udlede den her formel. Det bliver til, at accelerationen er lige med Vi skal regne effekten af cykelrykkeren, og det gør vi ved at skrive effektens formel op til at starte med, hvilket er P som måles i watt er lige med energi over tid. For at så skal man have fat i formlen for kinetisk energi, som lyder en halv gange masse gange hastighed i anden. Disse to formler, dem kan man så blande sammen, så man har den her formel. Og så i stedet for det her halvdelstegn, så tager man det ned her, hvilket gør det til gange 2. Og det er det.